Hej, mit navn er Jørgen Lauritsen. Jeg er professor i økonomi ved Syddansk Universitet. Mit foredrag handler om social ulighed i sundhed og om, hvordan vi kan bruge videnskabelige værktøjer fra økonomi og matematik blandt andet til at analysere social ulighed i sundhed. Jeg glæder mig til at besøge og holde mit foredrag. Hej.